Ja, det er træls, du skal sove dernede. Ja, så kommer jeg og siger godnat til dig. Ja. Ja. Nej. Nej. Nå. Læg dig, læg dig. Ja, du er dygtig. Ja. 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 Du er godt, Oscar. Så godt, ikke? Kan du sove godt? Hvad? Hvad siger du? Så godt. Nu er det sådan tosset. Nu er det sådan fighter. Hvis du selv kan gå op, så må du gerne. Ej, læg dig ned. Herned. Ja. Tak, du er dygtig. Dygtig, ja. Dygtig. Ja. Yeah. Good night.